I mange år er jeg blevet krænket alene på grund af mit køn. Min bror måtte meget mere end jeg. Han fik en bil i fødselsdagsgave. Den smadrede han, og han fik en ny. Jeg fik ikke nogen. I 2.G skulle min klasse til Krakow. Jeg ville rigtig gerne med, men jeg måtte ikke have mine forældre. Af den simple grund, at jeg var en pige. Min bror måtte gerne. Han gad til gengæld ikke. Da jeg var 16, blev jeg forelsket, og da jeg var 19, blev jeg gift samme år, som jeg blev student. Jeg trodsede mine forældre, som mente, jeg var for ung. Min mand han ændrede hurtigt personlighed, blev mere kontrollerende. Hans mor kunne ikke lide mig, og hun modarbejdede vores forhold. Hun ville skille mig ud, hvis jeg bad ham om at deltage i nogle huslige pligter. Hun mente, at det var kun en kvindes opgave. Min mand begyndte at diktere, hvad for noget tøj jeg skulle gå klædt i, og hvilke stol jeg skulle sidde på i restauranten, så de andre mænd ikke kunne beglo mig. Jeg kunne ikke gå til mine forældre og fortælle om hans ændrede adfærd, fordi jeg allerede havde trodset dem, og fordi de sagde, at en fraskilt kvinde ingen fremtid har. Som 21-årig blev jeg gravid. Det var ikke planlagt, men jeg blev så glad. Der var ikke noget, jeg hellere ville, end at blive mor. Men min mand ville ikke have et barn. Han ville lade sig skille, hvis jeg fik barnet. Jeg var ulykkelig og gik til mødrehjælpen, men der var ingen hjælp at hente. Han tvang mig til at abortere. Mod min vilje spredte han min ben og stak en stikpille op i mit underliv. Jeg skreg, og han grinede af mig. Min livmor begyndte at pumpe voldsomme mængder blod ud. Der var en smerte, der overtog min krop. Det var så voldsomt, at jeg ønskede at dø. Jeg var ikke værdig nok til at få hans barn. Jeg blev henvist til et hospital for at få målt mit HCG-hormon. Det var alt for højt. Scanningen viste, at aborten ikke var gennemført korrekt, at mit lille barn stadig holdt fast. Der var ingen anden udvej end et kirurgisk indgreb. Jeg fik et psykisk sammenbrud. Jeg begyndte at skrige og græde midt på hospitalet. Lægen reagerede ved at give mig et par dage og håbe, at fosteret selv ville falde ud. Efter 6 dage stod jeg i brusebadet, og der lød et klask. Det var mit lille barn. Jeg kom ud af badet hulkende og med fostervædet rundt om mine hænder, og kiggede min mand i øjnene og råbte morter. Det blev starten på en krig. Mine forældre støttede op om skilsmissen, men de støttede også op om aborten. Jeg følte et kæmpe svigt af min mand, af mine forældre og af systemet. Jeg var meget alene, og jeg var depressiv og selvmordstruet og startede psykologbehandling. Jeg blev skilt og ville bo alene, men mine forældre sagde, at kun ikke-ærbare kvinder kan bo alene. Hvis jeg flyttede alene, ville ingen mand have mig igen. Min bror derimod flyttede problemfrit hjemmefra, da han var 18. Som 23-årig trodsede jeg mine forældre igen og flyttede ind på et lille kollegieværelse. Ikke for at jeg kunne have en frihed til at hore eller andre ting, som mine forældre havde troet, men jeg havde brug for ro og ro til at samle mig selv. Jeg måtte samtidig opgive drømmen om et harmonisk familieliv og acceptere, at jeg aldrig ville få min egen familie. I dag er jeg et meget bedre sted. Jeg har fundet mig selv og fundet kærligheden. Men den krænkelse, jeg var udsat for, vil altid være dybt indgroet i mig.